Hej, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag er tid til endnu mere Roblox. Vi spiller Squid Game, eller Hexa Game, som det hedder. Baseret på Squid Game. Det er det bedste spil, Squid Game spil, jeg har spillet. Fordi alle seks spil er her. Desværre i nogle andre Squid Game spil, der kunne man skubbe hinanden, men der er alle spil med. Der spiller vi det her i dag. Der er desværre heller ikke det der tal. Det mangler lidt, da jeg skulle gemme spil. Indtil videre er vi 4 siden. Man kan være 115. Er der nu? Det er ikke nok på 90. Det er så nemmere at vinde jo. 88. Kommer der flere ind? 89, 88. 5 sekunder. Og der er sikkert en, der lige var der. Ja, der var en, der kom ind. Nej, ja, der var to. 90 spillere. Okay, vi er 90. Velkommen alle sammen. Kig på skærmen for at se, hvor mange spillere, der er med og dør. For at vinde, skal du gennem alle 6 runder. Men vær forsigtig. Du kan jo blive elimineret. Nu er der 89 med. Klar alle 6 spil, så vinder du penge, indtil videre 300. Vi har kun 7 tilbage. Vær klar til det første spil. Moneyen er bare stiget med 300, det er når folk dør. Hvis det er den op med 100, jeg ved ikke om det er hverken. Men jeg har lidt så træt af livet, siden jeg lavede på 30 dollars. 4 der alligevel, nu er jeg på 400. Here we go. Klar til første spil, som er rød, gul, grøn, job, og vi starter forrest. Det gør vi ikke, fordi det er sådan. Nå, men. Velkommen til spillet. Rødt lys, grønt lys. Her er regle. Du skal bevæge dig fremad, når der er grønt lys. Stop, når der er rødt lys. Og hvis du bevæger dig på rødt lys, så er der, så dør du. En, der skriver hej der. Du har 2 minutter til at krydse. Okay, jeg stoppede lidt for tidligt. Dårlig start. Hvad skal der her? Jeg ved ikke lige, hvad man kan med. Åh, jeg troede, det var mig, der døde, men. Og vi har klaret den. Free Little Nest X. Det var en dansker, der er New friend. Jeg kan ikke skrive chat chat to click. Okay, mere go. Så lykke med, at du vandt det første spil.
Du får snart en cookie. Dejligt, må jeg spise den? Okay, jeg ved godt, hvad det går på. Cookien. Igen. Hold din mus nede for at skære i cookien. Du rammer forkert ude for at ligne ved din cookie. Quacke. Hvis din cookie helt knækker, så bliver du noget mere. Og man har kun 1 minut til at complete. Så det er lidt under pres. Men jeg har godt styr på den. Jeg står helt herinde. Ej, jeg har stjernen. Jeg gider ikke holde min mus nede. Der. Jeg forstår ikke, hvor. Jeg skal nok holde det nede. Godt, halvdelen af tiden er gået. Sådan får et pæk. Jeg glemte det. Vi prøver da bare endnu et Squid Game spil. Ja. Lad os prøve bare det samme, for det er det bedste. Teleporting. Telefon. Please vær rolig. Jeg kan ikke være rolig. Okay, det kan jeg godt. Så kan jeg ikke bygge det. Hvordan der? Jeg skal altså ikke have stjernen. Det var mega irriterende. Jeg tror, den ikke gad at knække, og så dør jeg. Hvor mange fejl det der, var det ikke? Så ved I også det, hvis man laver så mange fejl, så dør man. Jeg ved ikke, om det kun er på stjernen, eller om det er på alle. Så kommer vi ind i det næste game. Tak fordi du spiller det her spil. Jamen velbekomme. Fedt ansigt. Altså det der på maven. Hvad der er over? Jeg har god dans over dag. Okay, 85. Velkommen alle sammen. Husk lige at kigge på skærmen. For at se hvor mange spillere der er. Husk, hvis du vinder, så skal du have alle pengene med, men pas på, du kan jo måske blive elimineret. Hvis du klarer alle 6 spil, så vinder du en pose penge. Lalalala. Vær klar til det første spil, som er rød, gul, grøn, stop. Okay, der er ikke nogen alligevel. Den her er vi 85 kommet. Lige skal lige en, der kan lide, så prisen på money stiger. Plus så bliver den nemmere at vinde os. Kom så, kom da, kom da.
Nope. Nej, der er 4 spillere. Hvad kan I? Among Us? Nej, det er ikke Among Us. Altså Among Us. Okay. Spillet hedder rødt lys, grønt lys. Yes. Her er husene, altså reglerne. Hvis du bevæger dig... du skal bevæge dig fremad på grønt lys. Du skal stoppe på rødt lys. Det må jeg da selv bestemme. Hvis du bevæger dig på rødt lys, vil du blive elimineret. Du har 2 minutter til at krydse den her mark, sandmark, et eller andet, hen til hende der. Green light. Okay, der var en del, der døde her fra starten af. Okay. Ja, nu ringer jeg bare i efter at gå. Altså her, så vil jeg gå nu. Kom nu. Det er meget godt at have lyd på. Hvis ikke man hører, hvad hun synger, eller hvad hun siger. Der er mange, der går. Klarer den måske næste gang? Ja, det klarer den næste gang. Der er en, der døde på mulighedsvaren. Jeg var nødt til at gå. Jeg glemte at gå til at starte den. Jeg var nødt til at stoppe, men jeg klarer den. Bare. Øj, jeg kan droppe i et træ. Man kan ikke hoppe. Så jeg er nødt til at klatre mig. Jeg tror måske, jeg er den første, der klatrer op. Hvad er det? No. Hey, hvad med at skubbe ned og ned? We alle igen. Seriøst, Ebu underscore. En sæt. Du prøver at komme den. What the? Alle dem, der er døde, de er bare lige. Hvad er det lige? Der var noget, der går tilbage. Du. Lad os se, jeg ikke snart kan se, hvor mange der er tilbage. 49! Oh, hvis der var 4 mere, der døde der. Så var der 40, der døde. Der var 36, der døde. Der er 3.600 i money. 6. Hvordan kan der være 36, der kører på det der? Okay, der var nok også nogen, der lige... Så mange kan der heller ikke være der. I ved. De går nok vildt. Vi er 49 tilbage. Jeg er en af dem. Velkommen til andet spil. Og nu skal jeg kaste hjernen. Hvor er så fedt. Få en cirkel. Trækanten er også fin. Men jeg vil ikke have stjernen. Jeg ved godt, jeg var sygt meget tæt på at få den. Man skal holde nu. Det er ikke så god tid. Ja, det... Hvis din cookie den knækker, så vil du blive elimineret. Jamen okay, du har 1 minut. Det er lidt... Det siger... Altså, det er under pres. Det er ikke særlig meget tid, man har sådan her. Ja, men jeg har fået trekanten. Åh nej. Nu trykker jeg bare. Nu har min en gang. Ja tak! Jeg tror det er 3-4 gange man må. Man skal gøre, for man dør. Ej, det er jo, man ikke kan hoppe, fordi... Hvorfor er de... Man ikke kan hoppe, så den her krykken, man ikke kan bruge den der, det går altså, hvis den autoride rundt den her. Jeg kan ikke komme op på den, fordi jeg er kun, nej, folk kan ikke hoppe. Hun er bare blevet selv der for mig. Så jeg kigger det på det. I hold the, I hate. Hvordan kan man have cirklen? Det er den bedste jo. Så trækker han den. Det er jo stjernen, der er den svære. Eller er der en, der er svær? Jeg ved ikke, om der er andre. Lyset går ud om 15 sekunder, okay. Ja, det er jo ikke et spil, hvis I ikke ved, hvad Squid Game er. Så er det her ikke et spil. Så det her det er ikke tredje game. Lyset går bare ud, og så...
kan man flække hinanden med et eller andet. Man får nogle forskellige ting. Der. Nu går lyset ud. Så. Krigen vil bryde ud. I halvandet minut. Og jeg har fået en kniv. Jeg har fået sådan en pind. En rod. Eller så. Du kan have en sød kniv. Det står der ved alle. Men jeg har fået en rod. Okay. Jeg har prøvet engang at få en sko. Jeg gør... Jeg bliver bare her. Jeg vil godt dække Stan McCartan. Jeg synes, at det er sjovt. Den er blikblok. Det synes jeg også, men jeg vil gerne overleve. Nej, jeg skal nok lave nogle kilder. Dræbe. Nå. Der er ingen, der ved, hvor jeg er. Jo. 6.700. Der er kun 18 spillere tilbage, mand. Kun nok gået hurtigt. Der er nogen, der dræber sig derhenne. Men der er ikke nogen, der skal over til mig. Nej! Okay, jeg løb flygter. Det kunne bare lige være sjovt til sidst der. Kan man da ikke lige dø? Han når sådan en overlever. Nu kan du lige spamme mig. Der er ej, han nåede det. Der. Ej, tillykke til dig, at du lige nu er over. Videre til tredje spil. Og vi er kun 17 spillere tilbage. Mhm. Det er flot. Der var 32 døde på en. Døde på den der Cookie Channel plus natten her. Kan du sætte den tilbage? Jamen okay så. Okay, togtrækning game. Please, jeg har nogle gode på mit hold. Men altså, jeg er ikke god. Det er ikke fordi for at sige, at jeg er god. Jeg vil bare gerne have nogen, der også er gode. Okay, Hugo. Musen er klar til at trykke, og nej, jeg bruger ikke autoklikker, jeg snyder ikke. Det er første team til at skubbe det andet hold ud, vinder simpelthen. Og så ryger jeg det hele modstanden holdt ud. Okay, og hvis det bliver et langt spil, så bliver den langsommere og langsommere. Kommer man langsommere og længere ud, hvis det bliver et langt game. Koncentrerer mig, så siger jeg ikke så meget endnu. Husk lige at gå ned og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Hvis I nyder det her content. Og de er døde. Var vi gode? Jeg kiggede slet ikke. Jeg kan prøve mig bare med at trykke. Like den her video, hvis I synes, jeg var god til at trykke. 9 tilbage. Vi var heldige. Vi var 9, og de var kun 8 jo. Der var jeg jo med. Det var godt. Jeg tror, jeg sagde lige, det var det, der gjorde det. Fordi vi var ikke tæt på at dø. Jeg ved godt, vi var én spiller mere. Men jeg tror ikke lige. Det gjorde lidt, men jeg tror ikke, det gjorde meget. 7.600 moneter, så vi er 9 spillere tilbage. Og nu er det er kun 4 game. Og nu er det kuglerne. Jo. Kuglespillet. Man vil starte med 10 kugler. Hvis man får 20, så har man vundet. Eller hvis man overlever 8 runder. Ja. Og det tal bliver enten 1-5 af kugler, så det er det, man kan miste. Man skal enten gætte på ulige eller lige. Gætter forkert, mister man det antal kugler. Hvis man gætter rigtigt, får man det. Og vi håber, jeg kan overleve 8 runder, eller bare gæt. Det står også der. 20 kugler, eller overleve 8 runder. Det er 10. 8, det er fint.
Okay, hvad starter med? Even, det er... Man har 10 sekunder. Even, det er lige og over, det er ulige. Jeg tænker, at vi tager ulige. Ja! Ja tak, så får vi op allerede op på 15. Det ville have været godt, hvis jeg havde taget lige, så vi kun på 5. Men vi er på 15 nu. Okay. Ja, jeg går med ulige igen. Jeg vil gerne, please, det bliver en 5'er igen, så har jeg allerede vundet efter kun 2 runder. Ikke 4. Åh. Ej, hvis jeg havde sagt lige der, det kunne have været så godt. Jo, så er vi nede på 11. Nu må vi da ulige. Du må være ulige nu. Ikke? Tror jeg ikke også, det bliver ulige nu. I hvert fald tid til 3. Det er ulige. Det er det, man ikke kan nu ændre sig til mig. Nu gør men det er ulige. Kom nu. Okay, så er vi oppe på 12. Vi er en fin. Fjerde runde. Tror jeg går hen til... Der var 2, der døde. Okay. Så vi kan 7 tilbage. Jeg tror, jeg tager lige nu på første gang. Ikke 5. Hvorfor? Det gjorde jeg også med 4, der sagde jeg ikke 4. Hvorfor gør jeg det? 7 tilbage. Og det er kun 5. runde nu. Det er okay, men det er ikke det bedste. I have 2. Nå ja, nu er 20. Ulig. Kom nu. Please. Bare en 3'er. En 2'er. En mindst ikke en 4. En mindst ikke en 4, men... Der er kun 5 tilbage. Jeg tager ulig igen. Hvis jeg tager lige, og det bliver en 5'er, så er jeg ude. Så jeg er nødt til at tage ude endnu. Ja, så er vi oppe på 8 igen. Men, hvor mange runder er vi igennem? Vi har 8. Mange. Er det 7. runde nu? Eller er det 8. Jeg tror, det bliver det ene. Jeg tager lige. Vi ligger fint nok nu. Men ikke en 5'er. Jeg håber, det sidste runde. Fordi så kan jeg ikke dø, men jeg kan ikke huske. Åh, det er lige. Så er vi oppe på 10, så vi er sikre en runde. Vi er oppe på 10. Hey, det var nu. Se, som vi startede med. Er det nu sidste runde? Jeg tror, det er sidste runde nu. Jeg er ikke sikker. Vi tager bare ulige. Jeg tror, det er sidste runde. Hvis det er, så er jeg ikke kan dø. Okay. 1, okay. 11. Har vi så nu. Nu er 19. Hvad? Hvornår kommer jeg også en runde? Har vi ikke? Okay. Okay. 8-0. Placeret. Du har vundet. Seks spillere tilbage. Der var 3, der døde. Ja, jeg så kun, der var 2, der døde. Der var nok en, der lige så. Nu er det tid til 5. game. Hugo. 5. spil. Det er det der med brugen, jo. Nogle gange er der 3 plader, man skal. Andre gange er der faktisk kun 1. Ej, der er 4. Seriøst. I det mindste er vi 6 spillere. Jeg gør det ikke. Jamen, hvis man falder ned, så er man død. Man kan nemlig ikke købe sig tilbage i det her spil. Pludselig, jeg vil heller ikke gøre det, for jeg har ikke nogen våbenstav.
Roblox. Robux. Men man har 2 minutter, så det er okay tid. Men jeg går lige på til de står bare der nu. Jeg står bare her. Okay, here we go. I må gerne hoppe. Hvis I vil. I må meget gerne hoppe. Jeg tror ikke, man kan skubbe. Nej, man går igennem hinanden. Det er godt. Okay, 20 sekunder. Der er ikke nogen, der er gået nu. Der er en, der går der. Åh, hun gik 2. Den første er rigtig. Okay. Og så derovre. Og så lige. Okay, hvad er den sidste? Vi har 1 minut og 20. Vi er 5 tilbage. Alle står på den her. Det står også derovre. Venstre er der en, der siger, jeg går ikke. Jeg går ikke. Kom nu. Gå nu. Jamen, du kan da selv gå. Man kan da selv gå. Gå nu. Der er en, der tager venstre. Og here we go. Det er venstre. Der var en, der turde. Og der har vi lavet den 37 sekunder. Jeg kørte bare bagefter. Hvor ikke, hvis jeg nu ikke kunne se nogen. 8.000, og vi er 5 spillere tilbage. Der var en, der døde. Shoutout til hende. Hvor hun lige gad i starten der. Hun gættede den første, men så ville hun hoppe 2 i streg. Okay. Sidste runde. Det er finalen nu. 6. runde, og vi er 5 i finalen. Sidste runde, ja. Jeg har aldrig været i den her før. Jeg har været i den der før, men jeg har aldrig klaret 5. bane. For første gang er jeg i finalen, og sådan det. Det regner, og det er herude. Jeg har set det ved Kukino L og Værsinger, fordi de har spillet det. Er man inde på den her brune sandsplatform, og man må ikke ryge ud på det hvide sand. For det hvide sand, det var den her bane, man lavede rød, lys, grønt. Og i finalen, man skal skubbe hinanden noget. Og den fleste, der er inde i det her, vinder så ved det. Det kunne være fedt at få en sejr her. Okay, her går. Jeg fik en ud. Nej, nej, det gjorde jeg ikke. Jeg troede, personen røde. Jeg skal på ikke selv at gå ud. Nå, jeg troede, jeg gik ud der. Nej, nej. Men hvis du... Man må gerne gå på det hvide. Nej, jeg døde! Jeg snittede det, men det tæller stadig for, man er død. Jeg var den første, du døde. Jo. Vi kan lige prøve at se finalen. Hvor det var sjovt. Hun døde. Hun rørte det ikke, men hun havde ikke særlig meget liv. Jeg kan desværre ikke se deres liv bare. Okay, jeg holder med drengen her. Åh, han var tæt på at dø der. Altså, hun står bare der. Kom nu i gang. Det er ingenting. Jeg tror, jeg spekter det drengen her. Kom så. Kæver være, men drenge. Avatar er rådløs, når man er en pige, eller en pige. Avatar, når man er en dreng. Kom så. Der var en, der døde der. Og selvom hun ikke rørte det sand, så var hun bare død. Okay, det er de her 2 tilbage. Kom så, jeg holder med dig. Jeg ved ikke, hvem der har mindst liv tilbage. Jeg tror, det er ham drengen. Ja, og det er det også. Så lykke til hende, men det var ikke fair, fordi hun skubbede ikke til de andre i lang tid. Nå. Here we go. Så lykke til hende. Men god sejr. Du fik 8.400. Så vil jeg sige tak, fordi I tog med. Husk selvfølgelig at smide den her video et like. Subscribe også meget gerne på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Så ses vi bare i min næste video. Hej hej.